godt på Anne Toft. Angrebsfejl. Niklas Landin! Sådan! Det er så vanvittigt godt set. Det første landskabsmål fra Niklas Landin. Prøv at se, hvor køligt. Vurderer lige situationen. Og værsgo. Prøv at den sætter ikke ud ved stolpen. Prøv at den sætter lige spids ned midt i målet. Tak for det, Landin. Han skulle spille 62 landskampe, før den kom. Lad det bare blive en tendens, Landin. Det er sådan en kedelig en at modtage. Ja, det er en kedelig en at modtage.